træt. Jeg er også helt færdig, mand. Jeg har altså ikke nogen gnist. Nej, heller ikke mig. En gnist. Jeg ville ønske, vi kunne få... Hvis der bare var nogen, der kunne hjælpe os. Altså. Ja. Altså, Har en guide. et eller andet. Ja. Så... Hvad er det? Hvem er det? Det er sgu Jacob. Ej. Den tager vi lige. Skal vi det? Ja. Okay, vi tager den. Hey, hvad så? MGP-dås? Hej Jacob. Hey Jacob, mand. Lang tid siden. Virkelig lang tid siden. Jamen, totalt. Altså, prøv at høre, jeg sad her forleden dag, så jeg nogle af de allermest geniale MGP'er, som jo naturligvis er dem med mig. Og så kom jeg til at tænke på, altså, får I rykket på det der MGP på Aurehøj, eller hvad? Vi synes sgu, det går lidt i stå på den måde. Ja. Det er som om, der mangler et eller andet, eller sådan en gnist. What? Og der er lidt for mange fester og udvalg. Som om, at festivaler og caféudvalg, de bare kører med klatten, og vi er bare lidt ligegyldige på en eller anden måde. Prøv at stoppe. Alle kan jo holde en klassisk fest med fredagsøl og altså alt muligt pis. Altså prøv, det handler om MGP. Hvor er glimmeren? Hvor er fanfaren? Prøv at høre. Det her, det er kraftedeme ikke bare noget, vi leger. Ses. Han har jo ret, altså. Hvad gør vi? Jeg ved det sgu ikke. Skal vi lige sove på den? Ja, det ikke bare sådan noget. Så kan vi finde ud af det. Ja, lad os finde ud af det. Jeg er også helt færdig. Ja, også mig. Velkommen til den lille Gumpas eller Special Aurehøj Edition. Du skal ud på en rejse. En rejse ind i dit sind. En rejse helt ind i sindet. Når rejsen er forbi, vil du høre mig sige Numen Sas. Numen Sas, og du er parat til at gå ud i din hverdag på Aurehøj Gymnasium med fornyet energi i krop og sind. Den her lille drømmerejsesekvens går ud til forpersonerne i MGP-udvalget. For det er mit indtryk, at forpersonerne i MGP-udvalget simpelthen er blevet for slappe. De ser trætte og slidte og fordrukne ud, og de skal tage sig sammen. Fordi i fordomstider, der var MGP-udvalget et af de vigtigste udvalg på Aurehøj. Nu er de ligesom blevet overhalet af de mere gustne og fugtige udvalg, caféudvalget og festudvalget. Og det er mit indtryk, at det er forpersonernes skyld, at det er gået sådan for MGP-udvalget. Og de skal genrejse MGP-udvalget, men er de i stand til det? Eller er de simpelthen for slappe? Jeg tror, at de er for slappe. Jeg tror, at de får brug for ny energi fra de sprudlende førstegivere. Så med ønsket om, at Aurehøjs MGP-udvalg kan blive genrejst, så ønsker jeg alle på Aurehøj en fortsat god dag, og slutter af med at sige Numen Sas, Numen Sas. Fuck, mand. Havde jeg sådan en drøm? Jeg havde den vildeste drøm. Ja, det havde jeg også. Jeg tror, vi er nødt til at samle udvalget. Ja, det er jeg også. Ej, det må vi gøre. Kom, vi tager afsted nu. Jeg hørte, I har taget Molly. Ja, jeg har taget Molly. Molly? Har I taget Molly? Det ved I udmærket godt, man ikke må have på skolen. Hvilke spørgsmål? Rusmidler, det er bortvisningsgrund. Det er bare på grund af, vi har jo taget Molly fra anden af som gidsel, fordi at MGP-udvalget har det så hårdt uden din opbakning. Min opbakning? Du skal sige, hvad det fedeste udvalg på Aurehøj er. MGP er det fedeste udvalg på Aurehøj. Jeg hørte det her! Ved du, hvor Gabriel er? Så kan vi ikke bruge dem til mere. Ja, så vi er ude med affaldet.
Gør dig klar, gør